Hej alle sammen, velkommen til min sofa. Jeg har haft kolossalt travlt på det seneste, og jeg kommer også til at have temmelig travlt det næste stykke tid. Så jeg kan ikke på nuværende tidspunkt sige præcis, hvornår der kommer en ny video op. Men selvfølgelig gør jeg alt, hvad jeg kan for at snart uploade noget nyt til jer. Jeg hygger mig også med at lave videoerne, så jeg vil rigtig, rigtig gerne snart i gang igen, men tiden er bare ikke til det lige pt, fordi der sker rigtig, rigtig mange ting. Men i hvert fald, det var bare lige en heads up, så I ved, at jeg stadig er levende, og at der kommer noget. Jeg skal nok finde på noget. Så ja, men der er ikke så meget andet at sige, end til vi ses. Hej!